Her på BC er vi i gang med en agil transformation, hvor vi er ved at ændre os fra at arbejde vandfald til at arbejde inden for det agile rammeværk SAFE, og vi arbejder rigtig meget med Scrum. Sammen med mit team og min product owner udgør vi det agile team. Det her, det er min hverdag. Det er mit univers som Scrum Master. Og sammen med teamet, der sætter vi mål, hvor vi bevæger os fremad. Og det er mig, der er med til at facilitere de ting, der skal til for, at vi når målet. Sikre, at vi kan arbejde sammen, at vi har det rette fokus på det rette tidspunkt, og at vi udvider sig mod at bruge hinanden, når det er nødvendigt. Som Scrum Master er noget af det vigtigste at være servant leader for teamet, at være med til at fjerne forhindringer, når de opstår undervejs, og at være med til at sikre, at der hele tiden er den ønskede fremdrift og fokus på de rigtige opgaver. Jeg vil også være en go-to-guy, når der opstår problemer, og være med til at løse dem. Udover det er jeg agil coach. Jeg er med til at sikre, at vi udlever den agile drøm, og at vi får det agile mindset ind under huden i teamet. Hvis du synes, det hele lyder spændende, så ser vi her på BSC frem til at høre mere fra dig.